Det er jo selvfølgelig spillere, som vi kan se, at er nået rigtig langt, og som har potentiale til også at tage det sidste skridt, som vi har talt om. Og det er Mikkel Wulkemut, og så er det Tobias Christensen, som begge to har lavet aftaler, som rækker ind i seniortiden her i januar måned. Og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Og nu er de med her, og så kan de vise sig frem for træneren. Jamen, jeg har forlænget, fordi at, jeg synes, jeg udvikler mig optimalt her i klubben, og der jeg har nogle fantastiske træner ved siden af mig, som er gode til at hjælpe mig på vej. Altså, det er en klub, som tror på de unge, og det kan vi jo se allerede med Remmer og Korne og Busk. Og så faciliteterne, det er top. Det er nogle rigtig gode træner, som Mikkel også sagde. Det er jo de næste i rækken, og der har vi tradition for os her i klubben, at vi ved de her lejligheder her, vinter og sommer, ved træningslejrene, tager et antal spillere med fra School of Excellence. I får lov at komme med på træningslejr den her. Hvad får I ud af det? Vi får en masse ud af det. Altså, først og fremmest er vi hernede for at suge til os for de store, og ligesom lære, hvordan de opfører sig professionelt. Og så er der jo selvfølgelig gode folk omkring os, som vi kan lære af. For eksempel mig på midten, hvor jeg kan lære at klare mere TK og Grindheim og Delaney og alle dem, der spiller min plads. Så det er det. Hvad er det, I håber, det giver dem at være med nede og træne med her? Nej, men det er jo først og fremmest et indblik i, hvordan hverdagen den er omkring træningen og det der rundt om førsteholdet. Og som inspiration, og så kan de jo se også på de yngre medlemmer, vi har af A-truppen, at jamen, vejen er ikke så lang, og vi kan godt være med her. Og så få den der ekstra inspiration til at kunne tage det sidste skridt fra School of Excellence ind i A-truppen. Hvordan er det lige pludselig at løbe rundt på træningsbanen med dem? Jamen det er da super fedt, det er super lært, og man ligesom kan se op til, hvad man skal gøre bedre. Altså, det er top professionel fodboldspiller. Så det er jo super fedt at kunne mærke ligesom niveauet fra U19 til første hold, ikke? Hvor stor forskellen er på det, og sådan. Så det er super fedt. Der er ikke rigtig sat nogen grænser. De er jo mere end velkommen til at gå forbi samtlige her bag ved mig, og gerne ind på førsteholdet og spille kampe for FC København. Det er jo ligesom det, der er perspektivet. Og herfra, jamen, så er der som sagt ikke nogen grænser. Det er jo lidt op til dem selv. Vi giver dem mulighederne, og så må de selv tage de sidste skridt, der skal tages. Programmet præsenteres af Unibet, odds og live betting på mobilen. Unibet er spillere for spillere.